Velkommen til andet program om billedsprog. Og velkommen tilbage, Ida Haugegaard. Mm-hmm. Skal vi springe ud i det med det samme? Ja, det er det. For det er der jo i hvert fald en her på dit billede, der gør. Udover at være skolelærer, så er du også billedkunstner. Og vi har siddet og talt i et andet program lidt om, hvordan din historie og din rejse har været over til det udtryk, du nu har i dag med dit billedsprog. Ja. Og for dem, der ikke har set det, så har det været en lang rejse med, i hvert fald med noget. Du har fundet en tro, og du har virket meget ved at hjælpe andre. Der har været en masse næstekærlighed og sådan noget. Men som billedkunstner er du egentlig autodidakt, udover et par år, hvor du har malet på biblioteket. På biblioteket, eller lært at tegne. Ja, ja. Men jeg ved jo, at dine billeder, de er ikke bare det, vi ser. Der er noget andet under overfladen. Er det korrekt? Ja, det er der nemlig. Og lige det her billede, det malede jeg i 19, da der begyndte at komme corona rundt i verden. Det gik jeg jo og tænkte over, og tænkte, hvad foregår der? Ja. Og jeg var også i bøn for verden, og i bøn for min familie og for det, der er omkring, og også sådan, ej, nu må der altså holde op, nu må der komme gennembrud. Mm. Bim. Så kom det der billede til mig. Jeg må simpelthen lave en, som ham der er på vej igennem. Ja. Og det gjorde jeg så. Ja. Så det her billede har jo hængt også i vores hjem, som også en påmindelse i bøn til mig. Ikke sådan, så man hver gang man går forbi, så skal man huske det. Ikke på den måde, men... Men ligesom om, at billedet skal tage, det taler jo et sprog, og et håb om, ja, han kommer igennem. Det kommer igennem. Corona bliver slut. Ja. Og sådan, du ved, at det bliver sådan en proklamation. Okay. Og det fører hen til et andet ord, som ikke er så tit i tale, i dansk tale, men det hedder, fordi jeg laver profetiske billeder. Mm. Så profetiske billeder er jo på den her måde, at noget man fornemmer også fra, altså det er jo noget man ligesom man får fra Gud, at han ønsker, at man skal male både for sig selv eller for andre. Og det der andre, det skal jeg nok komme ind på, fordi at jeg jo indimellem er, at jeg maler på scenen, altså af scene, man kan jo godt kalde det scenekunstner. ja, det plejer man at forbinde med nogle andre ting. Men at være altså... danser eller noget, ikke? Jo, jo. Men at være på scenen og komme med et udtryk der. Mm-hmm. Men et profetisk billede, så et billede, som har noget, det siger. En eller anden form for budskab, som du henter ned, eller hvad man skal sige. Noget, der kommer til dig. Ja. Jamen, jeg ved jo, du har lidt mere med i bunken der, så hvis jeg snupper det her. Over på den side, så kan jeg jo tage lidt fra bunken, fordi at det her også også... Så det her, jeg begynder med, er jo så også et billede af, hvad kan man sige, et profetisk billede, som er to hænder, der rækker ned mod noget, der ikke er. Mm. Og... I sidste udsendelse, der så vi på et billede med Jesus, der kom på bølgerne i en storm. Ja. Og det her nu er et billede på, at jeg lavede på et tidspunkt, hvor jeg synes, både i mig selv, at der var noget i mig selv, så det er sådan et personbillede faktisk også, at jeg tænkte, jamen altså, jeg kan ikke det, eller jeg er ikke så god til det. Det var sådan en rigtig jantelov ting, der kom ind over. Ikke duer til noget som helst. Og Gud så kom til mig og sagde, jamen Ida, jeg var skaber af skabte det hele af ingenting. Mm. Tror du ikke, at jeg også i dag kan skabe ud af det, der ikke er? Og til den trøst, så malede jeg det billede. Mm. Og den måde, jeg... altså, hvordan får jeg inspiration til mine billeder? Det er jo, gør jeg jo ved, at jeg bruger tid jo hver dag, hver morgen, der sidder jeg og læser i Bibelen, og jeg skriver ned tanker, samtaler mellem Gud og mig, hvad han siger, og hvad, og
Og på baggrund af det, så kommer der ting frem, som jeg bare tænker, ej, det må jeg male. Mm-hmm. Blandt andet det der, at komme ud af sådan en samtale. Men man kan sige, det er ikke sådan, de fleste gør. Nej. Det er på en eller anden måde meget meget åbent og modigt at sige også, fordi altså, hvordan bliver du mødt af andre? Er der nogle gange nogen, der sådan ligesom tænker, ej, det er for meget med det der Gud, eller hvad oplever du egentlig? Mm. Altså, fordi vi har jo alle sammen lov til at stole på det, vi nu føler og mener. Ja, det er jo det. Men jeg udtrykker mig på den her måde. Det er, men om folk, de mener det, stemmer de jo godt. Altså, det har ikke, der er ikke, vi er jo heldigvis, vi er født, alene, og vi skal herfra alene. Mm-hmm. Og hvordan vi ligesom former vores eget liv, og hvordan vi er i vores eget liv, hvad vi vil lukke ind, og hvad vi vil lukke ud, det er jo også mange gange, er vi selv herover. Mm-hmm. Noget er det, vi ikke herover, men. Mm-hmm. Så hvis folk har fundet en anden måde at leve deres liv på, og være i deres liv på, så er det jo sådan, de har valgt. Mm-hmm. Kan man sige det på den måde? Jamen, nu ved jeg, at du har rejst meget i Afrika, og I har hjulpet meget, lavet rigtig meget velgørenhed og hjulpet mange mennesker i gang med at få et liv og dyrke og kunne klare sig, livsstuelighed og så videre. Ja, ja. Og man kan sige, det er jo ikke noget med at være alene. Det handler om et fællesskab. Det handler faktisk om, at du giver i denne her. Du har også gjort det for dine egne penge, altså hjulpet andre fuldstændig uselvisk, kan man sige. Ikke? Ja. Så jeg mener, Det er jo også virkelig særligt. Det er der måske heller ikke så meget af. Nej. Men vi snakkede lidt om nemlig tidligere, at du sagde, jamen, du havde også ordet prædikant indover, og det her med profetiske billeder. Ja. Og at man måske nemt nogle gange kan blive sat lidt i bås, fordi at ordet kan tolkes på mange måder, og der måske også er noget uvidenhed om, hvad betyder det egentlig i dit billedsprog? Ja, at tolke, At være prædikant. At være prædikant, ja. Ja, det kan. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal svare, hvad jeg skal svare på det. Prøv lige at spørge mig igen. Du spurgte om jeg kunne, hvordan jeg kan være. Jamen det er det der med, at når man får sat et label på sig, som du selv siger, du er prædikant i billedsprog. Ja. Ja. Nogle gange så kan det, som man ikke kender til, det kan blive en forstyrrende faktor for at finde ud af, hvad det egentlig handler om. Ja. Ikke? Og det er også derfor, vi snakkede om, at det er ikke det, vi skal åbne op med at sige, at du er, fordi du er så mange andre ting. Ja. Men det er jo en vigtig ting i din, altså at nævne i dit virke. Ja. Hvordan bruger du det i dit virke som billedkunstner at være prædikant for andre? Nu forstår jeg, hvad du mener. Ja. Vi var inde på det her med, at der var nogle konferencer i Norge, hvor at jeg har blevet spurgt om, eller at jeg er blevet spurgt om, at jeg vil være med til at male under gudstjenesten. Og under de dage, der er der. Og det er. Og gudstjenesten er mere sådan. Det er jo forskellige taler, der kommer. Der er lovsang. Der er også hverdags. Ligesom vi sidder her og snakker, så er der også nogen, der sidder på scenen og snakker og spørger ind til nogens liv. Og det lige til den her konference i Norge. Der er også andre konferencer været på, men nu tænker jeg lige på den i Norge. Og når jeg skal male til sådan en konference, så har jeg så forbereder mig på den måde, at jeg ligesom jo spørger Gud, hvad har du på hjertet? Hvad vil du fortælle? Og jeg så siger han forskellige ting. Og nogle gange så får jeg nogle ord. Andre gange får jeg et konkret billede, jeg skal lave, som det der. Mm-hmm. Og et ord, jeg kan prøve at vise her, et billede, som jeg har med, fra en konference. Ups. Ja. Altså, når du nu siger konference, men du sagde også gudstjeneste, det er bare lige sådan for at forstå. Du bliver bedt om at komme op til en gudstjeneste. Handler det om frikirke? Altså nu siger du også Norge, det er bare lige for at forstå, hvordan det hænger sammen. De her konferencer, det er tværkirkeligt. Aha. Så det er for alle kirker, som tror på den Gud, der er beskrevet i Bibelen, kan man sige, fælles. Ja. De kommer
der. Der er også andre, der kommer ind for at se, for hvad verden er det her for noget. Mm. Så der er mange, der kommer. Og til den her konference her, der fik jeg ordet fundet. No. Det var en af ordene, og fik jeg kan huske til den konference, der var det fundet, og det var skrøbelighed, og det var tillid. Og de tre ord, så går jeg sådan, okay, ved fundet, for eksempel nu det her billede, vi snakker om, så går jeg på nettet og kigger på billeder, og nogle gange så popper der et op, hvor jeg bare tænker, det er det her. Det er lige præcis sådan her. Mm-hmm. Og det her, det var et billede inden fra nettet, hvor at jeg så hende der, som er en ældre menneske, som er lidt skjul, men hun får lidt ung pige smil frem. Altså, der er noget i hende, der bliver vagt ved at blive fundet. Ja. Og der er en, der finder hende. Ja. Og der er ikke noget bedre, end at blive fundet, når man gerne vil det. Og jeg synes, hun er sådan en, hun vil faktisk gerne findes. Ja, bedre sent end aldrig. Ja, bedre senere end aldrig. Ja. Og hun har også taget armbånd på og sådan noget. Altså, ja. Der er nogle ting, der ligesom, hun vil gerne findes. Og ja. Hun vil gerne være set som værdifuld. Du ser også skrøbelighed. Det synes jeg jo også faktisk, man ja. Godt kan se. Og sådan forbereder jeg mig, så ved jeg det her, jeg skal lave. Og jeg har jo en time, halvanden time, til at male det, fordi så er det slut. Men ordene, kommer de først til dig, når du står på stedet? Nej, det gør jeg inden. Hjemme forbereder mig. Når du tænker på, at du skal derop, så ja. Kommer der noget? Ja. Så begynder jeg at forberede mig, okay. ligesom man gør, som hvis man skal holde en tale eller ja. En prædiken. Okay. Så forbereder man sig, hvad skal man tale ud fra? Mm-hmm. Og på den måde taler jeg ud fra det her billede. Mm-hmm. Fordi jeg har søgt Gud og sagt, og han sagde, at du skal lave noget, hvor det er fundet. Ja. Bum. Så maler jeg det der. Og folk, de ser det, og der er nogen, der måske rynker på næsen, som du siger, der ikke forstår. Og så er der andre, der også kommer. Altså, det er ofte dem, der er berørt af det, der kommer til mig bagefter og er rigtig, rigtig glade. Og fortæller mig så, hvad det gør, hvad billedet gør ved dem. Men altså, så udover at du har fundet ordene hjemmefra, står du så ved selve gudstjenesten eller konferencen og maler det her og maler på scenen? Det, ja. Maler det her, du har inde i hovedet? Ja, ja. Så har jeg gjort lærret klar ved at grunde det. Ja. Og sikkert også skiftet det lidt op, fordi jeg har kort tid. Ja. Jeg ved, hvilke farver jeg skal bruge. Ja. Og når det går i gang, så er jeg hurtigt på. Og det er ikke det hele, jeg har lavet på én gang, fordi meget af det skal jo også stå tør. Mm-hmm. Fordi det er akryl, og det skal ligesom have lag på lag, ikke? Mm-hmm. Så har jeg et andet billede, jeg også tager op. Så har jeg måske 4-5 billeder, som jeg maler på. Ja. Som jeg lige kan male lidt videre på, som jeg tager ned, og så tager jeg det derop igen, og så kan jeg male videre på det. Og imens så er der nogen, der holder en gudstjeneste eller snakker, prædiker. Prædiker. Og nogle gange så er det et billede, som ligesom... Jeg kan arbejde på hele tiden, fordi det er ikke så kompliceret. Det her det er jo sådan mere kompliceret at lave, ikke? Fordi det skal være fotografisk på den måde. Så der kan stå en 4-5 billeder under sådan en gudstjeneste, som du arbejder på? Ja, over de her dage, vi er samlet, ikke? Okay. Mm-hmm. Ja. Spændende. Og det har været i Norge, du har gjort det? Det har været i Norge. Det har været i Rønne. Jeg har også været i Rønne. Ja. Pinsekirken i Rønne og gjort det under to af deres gudstjenester. Nå, hvor fint. Og så har vi været på familielejre, der har jeg også gjort det under, der bliver prædiket. Hvad sker der med billederne bagefter? Nu har du jo så det her. Ja, så sker der nemlig det, at de kommer på auktion. Ja. At så bliver det legnet op, og så kommer der en lille sæd, hvor at jeg så skriver en minimumpris. Og så skriver folk på. At de gerne, så byder de, og så indtil klokken et eller andet, 12 eller noget, så stopper aktionen. Mm-hmm. Og så, hvad sker der med de penge så? Så går halvdelen af pengene til arbejde dernede i Afrika faktisk, eller til Indien eller andre steder, at nu den her organisation oppe i Norge, de arbejder, så er der noget velgørenhed, og den anden halvdel går til mig til udgifter, rejseudgifter. Ja. Til din løn, eller hvad man skal sige. Jamen, ja. Mm-hmm. Hvad det er. Spændende. Jamen, det er rigtig sjovt, så det glæder mig til, når vi kan
samles igen, så skal jeg op og male mere. Ja. Vil du ikke prøve at vise, hvad du ellers har af eksempler på noget? Den her, den var også en, som er et af dem, som jeg kalder profetiske billeder, fordi ja. Det er et ord, jeg har fået fra Gud, og om at give slip, eller let it go. Det ligner sådan efterårsbladet, der er ved at slippe. Lige præcis. Ja. Og en har allerede sagt, okay, ny sæson. Ja. Eller ny periode. Og sådan tror jeg, vi har i vores liv nogle perioder. Eller ikke jeg tror, det ved jeg, jeg har også selv erfaret det, som jeg må give slip på. Og også sådan, og det er jo store og små ting, hvor man bare siger. Eller i dag, der hedder det pytknappen, ikke? Jo, det har du ret i. Så det var også et billede, der mindede mig om, som er et profetisk billede på den måde, at det taler noget fra, som Gud han har mindet mig om. Mm-hmm. Ja. Så man kan sige, at ud over et motiv, så er der selvfølgelig også et budskab i dit billedsprog. Ja. Og så må man tillægge det den betydning, som man nu engang selv kan eller vil. Lige præcis. Og jeg kan give det jo en titel, der hedder Let It Go, men det kan også godt være, at hvis folk vil købe det eller noget, ikke, så vil de se, nej, det passer faktisk fint til min stue, uden at tænke på, at det hedder sådan. Ja. Det må man godt. Ja. Præcis. Ja. Mm. Skal vi se nogle flere? Ja. Fordi denne her. Nogle gange så har jeg ting, som jeg også maler på. Det er noget helt andet, ikke? Synes jeg. Altså, fordi jeg synes, det ser ud som om, at det nærmest ligner et fotografi. Ja, det er det også. En spejling. Ja. Mm. Så hvad er historien med det? Historien er den, at den er egentlig sådan en lang historie af, at jo faktisk det, vi snakkede meget om i sidste program, om at reflektere, eller hvad hedder det, hvad er en spejling? Nu tager jeg lige tråd. Men det hedder i hvert fald himmel på jord, hvor det hedder. Det handler om, at reflektere Guds rige. Og det, der hedder, eller når det hedder, som i himmel så på jord, så er det jo en del af fader vor. At det er en del af det af min bøn. Ja. At jeg må gå som himlen her på jord. Mm-hmm. Det er egentlig det, det handler om. Ja. Mm-hmm. Så men nu sagde du reflektere, og det er jo også, altså når man så ser på det, kan man jo selv reflektere også over den vej, man går, eller hvad man nu tillægger det. Nemlig. Ja. Så den er en af mange, som jeg har lavet på forskellig vis. Jeg er helt vild med spejlinger, også fordi at jeg bliver taget lidt sådan væk fra at male sig fotografisk, som det der billede fundet, der ligesom, det står bare fast. Her, der er der noget, og alligevel er der ikke. Man skal ikke gå meget galt før, hvis man skal lave en spejling. Men jeg skal i hvert fald ikke tænke på, at nu maler jeg det og det og det. Jeg skal se farver, og jeg skal, så der er også en masse teknik. Jeg skal ikke kun se komposition, men jeg skal male komposition i farverne. Mm-hmm. Og har du selv lært dig det? Ja. Har du selv tænkt, nu vil jeg gerne male på en ny måde, og så googler du det nærmest, eller hvordan finder du ud af, hvordan man så lige gør, fordi jeg kunne jo godt beslutte mig for, at jeg godt kunne tænke mig at lave sådan noget der, men jeg er ikke sikker på, at jeg ville nå i mål med det. Nej, altså jeg tror også, det den måde, man ligesom, der er jo teknik i det, du kan lære, ikke? Mm-hmm. Hvis jeg skulle lære dig det. Mm-hmm. Men der er også den måde, man, når man ser, da jeg gik i gang med det her, så jeg det jo pludselig overalt. Altså spejlinger? Spejlinger. Ja. I vandpytter og også bare våd vej, når man kører i bil, og der er en bil, der kører foran, og lygterne fra bilen foran, de laver sådan nogle, og man bare siger, hold da op, hvor er det egentlig smukt? Ja. Hvor er der meget, og ikke bare sådan en gråværsdag. Der er meget, der er smukt, der er meget, man ligesom kan faktisk lære af og fange ind. Og det er sådan, jeg prøver at være åben i mit sind også til at ligesom være åben for, hvad der sker i af smukke ting midt i, at det kan være. Midt i det grå. Nu får jeg helt dårlig samvittighed, fordi da vi kørte til Nexø i morges, der var det bare tissevejr, og det regnede. Ja. Men det ville du så have kunne
Nej, altså jeg synes da du også, det er godt at finde det gode. Nej, ja, altså men se, jeg kørte også, jeg kunne op i svømmehallen i morges og svømmede, og der kunne jeg se sådan nogle kaskader af vand, der stod nærmest nede i sådan nogle. Mm. Men jeg tror også, når man er kunstner, man øver sig med sit øje til at se nogle ting. Og tit når jeg også ser noget, så tænker jeg, okay, hvis jeg skulle male det, hvad skulle jeg så gøre? Hvilke nogle lag skulle jeg først? Mm. Eller hvad skulle jeg gøre? Sådan noget. Så det tænker jeg. Men nej, det der ja. er det Ida skulle til at sige, det er ikke noget, som du har malet på en konference, vel? Nej, det er hjemme i mit galleri i Græsted. Ja. Så der har jeg... Men nu siger du Græsted, men nu er du jo her og bor. Ja, nu bor jeg. Nu skal vi lige se, om du lander her. Jeg ved her et halvt år, som vi snakkede i forrige program. Ja, ja. Altså, nu er det lige afsluttet, at du kommer så faktisk på Græsted i hvert fald, og der er et galleri. Ja. Men det kunne måske også være, at der kom et herover. Ja. Fordi jeg ved, at du også underviser, ikke også? Altså, udover at være folkeskolelærer, så underviser du også i billedkunst, eller hvad? Eller? Ja, gjorde. Fordi der netop har været, det har været, man har ikke måttet samle sig. Nej. Jeg har rigtig gerne ville. Mm-hmm. Jeg har, må jeg vise det næste billede? Ja, det billede, må du i hvert fald. Fordi tiden går hurtigt. Ja, det gør den. I godt lag. Fordi at denne her... Ja. Den, det er jo noget helt andet igen. Det er noget helt andet igen, og det er jo det, jeg har taget et udsnit af forskellige ting og teknikker, jeg har taget med mig. Og denne her, den hedder mellemrum. Ja, og man altså, det er det, du kalder det. Det hedder billede, simpelthen. Ja, du fordi, kalder det mellemrum. Ja. Fordi at dels malede jeg det meget hurtigt, og det gjorde jeg, fordi jeg malede kun mellemrum. Det må du altså uddybe. Det må jeg uddybe. Ja. Ja, dels malede mellemrum på den måde, man ligesom... Ah. Mm. Man maler det, der ved siden af. Ja. Det, der egentlig er. Altså, nu har jeg så også malet den der op, ikke? Jo. Men det, tanken er, det skal gå hurtigt. Det var jo et fotografi, og ret fint fotografi, men jeg tænkte, nej, hvad er der? Hvad er der af mellemrum? Hvordan skal jeg... Jeg skal se på det her billede på en helt anden måde, end som det er. Jeg skal se mellemrum, og jeg skal male dem. Mm-hmm. Den skal have den farve, den skal have den farve, og så købte man bare derudad. Ja. Med farverne i mellemrummene. Og bruger man den teknik, og det er sådan en teknik, som jeg vil rigtig gerne undervise i, hvis det var. Mm. Fordi at det, så kan man nemmere komme i gang med sit billede. Ja. Og ordet mellemrum, det har jeg selv reflekteret rigtig meget over, fordi at det er jo mellemrummet, eller mellemrum, hvis man siger, at der er en streg her. Bare for, så er der et mellemrum her, og der er et mellemrum heroppe. Mm. Og de, når de er blevet lavet, så bliver stregen helt nøjagtig. Og det kan tit være rigtig svært at lave en nøjagtig streg. Men hvis man laver det, der ved siden af, og det, der ved siden af, så kommer mellemrummet. Men nu har jeg jo allerede lært ved at sidde her med dig i to programmer, at når du nu siger mellemrum, så handler det nok ikke kun om mellemrum her i de her flader. Nej. Så er der sikkert også noget andet mellemrum, du ligesom sådan... Og det kunne du lige så godt fortælle om, for det ved jeg, der er nok noget. Der er sikkert også noget med mellemrum. Og mellemrum, det er, som i livet, er der perioder, og der er pauser, hvor man tænker, hvad foregår der? Ja. Skide irriterende pauser. Ja. Nogle gange. Men de pauser er med til at få livet til at hænge sammen. Ja. Ligesom med billedet, der er stregerne jo med til at få tingene til at... Eller mellemrummene med til at få... Der holder sammen på det. Mm-hmm. Og det har jeg tænkt over, både i musikken... Jeg har heller ikke fortalt dig, at jeg er også musiker. Ja, selvfølgelig er du det. Du er jo multikunstner. Ja, men musikken har pauser. Mm-hmm. Og det er pauserne, der skaber musikken. Mm-hmm. Og det er også, når man hører et stykke musik, hvor der så lige pludselig bliver sådan en pause. Og det er jo den, der ligesom laver hele den wow-oplevelse. Og det er en stemning, eller hvad? Altså, den er med til at skabe en stemning, ikke? Når pausen kommer. Ja. Når det er mørtlen mellem murstenene. Okay. Det er alle de der ting, når man går ligesom lidt ned i, hvad er mellemrum for nogen. Mm. Og det er slet ikke noget, der er farligt, men det er det, der binder det hele sammen. Mm. Og det kan man faktisk sige, at det gør her også, fordi du har lavet et helt billede af mellemrum, som måske i sig selv ikke er noget, men når du kæder det sammen, så giver det så faktisk et billede. Det et billede. Ja. Ja. Det er jo ret smukt. Ja, det er jo det. Det er meget fint. Og sådan, når man så ser på sit eget liv, der var nogle mellemrum, som var, de var hårde, men det er jo dem, der var med til at skabe det liv, som jeg nu er i og er blevet mig. Ja. Kan man sige, at coronaen også var et mellemrum? Det var den jo for rigtig mange mennesker, ja. Og det var den jo også for dig. Så, lige præcis.
det bragte dig i hvert fald herover jo. Ja. Det var med til, ja, at hvad skal man sige, bringe dig videre, ikke også, i dit, ja, dit liv og dit virke på en eller anden måde, var det ikke det? Jo, altså jeg tror nu med mig, men også som du sagde før, at corona har været rigtig hårdt for mange af os, men der er godt nok mange ting, vi har lagt mærke til, som vi ikke har værdsat, ja, før. Ja. Som vi kan se, at faktisk er vigtigt for vores samfund. Vi har oplevet, at vi er et helt land, der står sammen, ja, omkring noget. Mm-hmm. Det har været hårdt, der har været mange ting. Men pludselig så mærker man, at man er en del af en helhed, et land. Mm. Det har vi ikke haft før. Jeg ved, jeg har i hvert fald aldrig oplevet det i mit liv. Og jeg er jo efterhånden en aldrende dame, kan man nok sige. Men ja. Men du mener, man stod lidt sammen i det her, også i hvert fald med noget næstekærlighed, ikke også? Man så ligesom for, at hvis naboen var syg, så kunne vi da lige handle, eller nogle andre ting. Ikke? Ja. Så der har været fokus på noget mere kærligt, ja, måske, noget menneskeligt og mere omkring hengivet, end der ellers har været, hvor vi ellers har været, hvis vi skulle samles om noget, så har det været EM i fodbold, eller noget andet, ikke? Altså, ja, og livet har kørt meget hurtigt for os alle sammen, ikke? Ja. Pludselig er vi blevet skulle hive stikket ud, vi har også skulle være sammen med, nu har jeg mine voksne børn, men jeg kunne forestille mig, man har jo børn derhjemme hele tiden, var meget mere. Man har fået hjemmearbejdsplads, som vi ikke havde før, nu er det pludselig lovligt at ligesom tage den hjem. Altså, der er nogle ting, som er rykket på, som faktisk også har været godt, ikke? Mm. Så pausen midt i det hele har skabt nogle andre ting. Mm, nogle andre muligheder, kan man sige. Nogle andre muligheder, ikke? Ja. Men hvad drømmer du så om? Hvor skal du hen af? Hvor skal jeg hen af? Jeg ved godt, det er et stort spørgsmål, fordi du har været her et halvt år, og I ved endnu ikke, om I bliver. Ja. Men hvis jeg skulle sige i forhold til min kunst, fordi jeg har også mange andre drømme. Okay. Ja, nej, det er kun men godt. I forhold til min kunst, så drømmer jeg da om, at jeg kunne da godt tænke mig at være i det og virke i det fuldtids. Ja. Og bruge al min tid på det. Ja. Det vil jeg rigtig gerne. Både her, men også i det nonverbale, når vi er i Afrika. Der har jeg også haft mine billeder med nede og gjort ting, som, hvor at man ikke har sprogbarriere, så har jeg skitset ned nogle ting og gjort nogle ting der. Men Afrika. Men jeg vil gerne arbejde mere med det. Mm-hmm. I større perspektiv. Store billeder. Ja. Jeg vil gerne arbejde sammen med andre kunstnere. Ja. Gerne også lave et sted på, hvis der var nu, siger Nexø for eksempel, dernede jeg er, ikke? Der er en stor dejlig havn. Jeg kunne godt tænke mig, nu er det drømme, ikke? Nu drømmer jeg. Jo. Men hvis der også var et sted, hvor jeg kunne male live der. Jeg vil gerne male live. Ja. Stadigvæk, også sammen med andre kunstnere. Mm-hmm. Så folk kan se, ligesom de kommer ind og ser glaspusting, at der også er, at man kan male motiver. Og kunne du tænke dig at undervise også? Og kunne tænke at undervise i det. Ja, rigtig gerne. Ja. Så jo, det drømmer jeg om. Mm. Og, men man kan jo sige, at det er vel også en eller anden form for intuitiv maling, altså, eller billedsprog. Hvad skal man sige, billedsprog, det er jo det, vi taler om. Altså, at folk de henter noget intuitivt ned, det er det, du gerne vil hjælpe dem med også måske, ikke? Og få op på lærret. Ja, præcis. Mm. Og ligesom også få lov at lave deres mellemrum. Ja. Både sådan her, men også deres livs. Hvad har der været i deres liv, der har været hårdt eller svært? Eller få sat følelser på i det nonverbale sprog. Mm. Smerter, følelser, glæder. Alle de her ting, som vi alle sammen har, og som man... Som kan være svært at tale om, måske. Som kan være svært at tale om. Få det ned på lærredet. Ja. Det er en kunstterapeut-praksis på en eller anden måde, ikke? Ja. Melding på recept, det kunne vi i hvert fald give videre. Ja. Mm. Så jo, jeg har da i hvert fald drømme omkring det, ikke? Og så også... det er der. Håb og drømme, det er rigtig vigtigt. Men tusind tak, Ida, fordi du kom og delte dit billedsprog og dit magiske billedunivers med os. Det var rigtig spændende. Det var godt. Tak. Tak. Tak for, at jeg måtte komme. Det var dejligt. Tak.